Det har været meget inspirerende at berige, og så høre de mange indlæg, der har været her i formiddag om nye typer teknologi, der blandt andet betyder, at vi kan bruge mere vedvarende energi. Og der er ingen tvivl om, at mit indlæg vil netop også handle om, at vi skal sørge for via vores lovgivning, regler og andre incitamenter, og sørge for, at vi bruger den nye teknologi til at bygge mere bæredygtigt og til at få nogle klogere og mere innovative løsninger på de problemer, vi har i samfundet. Mit budskab det bliver at fortælle noget om, hvordan vi kan arbejde meget mere målrettet med bæredygtighed i måden, vi bygger på og tænker vores byer på. Og det er en bæredygtighed, der ikke bare handler om at tænke på miljøet, men det er faktisk også en økonomisk bæredygtighed og en social bæredygtighed, så vi løser nogle af de udfordringer, vi har med sociale problemer og integration via at tænke klogt, når vi bygger og tilrettelægger vores landskaber. Overskriften det er jo, giver bæredygtigt byggeri overhovedet nogen mere værdi. Jeg vil gå hjem til mine medlemmer og fortælle dem om nogle af de nye løsninger, man arbejder med. Også nogle af dem, som mine medlemmer kan arbejde videre med. For eksempel om at vælge andre typer facade, hvor man kan også få en energiproduktion ud af. Og det tror jeg faktisk kan være rigtig godt at have med hjem, så mine medlemmer også bliver bedre til at udnytte nogle af de innovative løsninger, som er i gang med at blive udviklet, blandt andet her i området.